Og at vi skal løfte alle mennesker igennem hele livet. Og mange undersøgelser viser, at uddannelse er ekstra afgørende for, at mennesker med handicap kommer i job og arbejde. Og derfor er det selvfølgelig bekymrende og alarmerende, når nye tal viser, at personer med handicap i uddannelse er faldende. Det er sådan, at danske handicaporganisationer har fået en ny rapport fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, og den siger, at 46,1% personer med handicap, de står uden ungdomsuddannelse, når de er 25, mens det for personer uden handicap er 15,4%. Og der har vi en ambition om, at det tal, det skal i langt højere grad nærme sig hinanden. Og derfor så har vi tre cases med i dag. Det er Britt, og det er Antoinette, og det er Sofie, der kommer med nogle oplevelser, de har oplevet igennem uddannelsessystemet. Og vi fokuserer i dag særligt på ungdomsuddannelser. Og så har vi et fantastisk panel med Torgild, der er formand for DH, med Hanne Pontoppidan fra Uddannelsesforbundet, og Jakob Thulesen Dahl fra Danske Gymnasier. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi får en løsningsorienteret debat om, hvordan at vi får lykkes med endnu mere i vores uddannelsessystem. Og det er derfor, at titlen på det her event er: Har uddannelsessystemet et handicap, og hvordan får vi kompenseret bedst muligt for det? Og nu vil jeg starte med dig, Britt. Så jeg ved ikke, om du kommer herop, tror jeg, så gør vi det på den måde. Fordi at du er 33 år, og du har de sidste 8 år arbejdet i Kvickly som ufaglært flexjobber. Ja. Nu er du parat til at tage skridtet videre og tage en ungdomsuddannelse som salgsassistent. Men det er noget med, at det ikke er helt så nemt. Og hvordan kan det være? Jamen, det er rigtigt. Men det ved jeg ikke helt, hvorfor det skulle være så svært. Jeg var på noget workshop igennem et uddannelsesprojekt igennem EU faktisk, som uddannelsesvejen til vækst, hvor man netop havde fokus på de unge mellem 25 og 30 år tilbage i 2017, og hvor at jeg så udfyldte første spørgeskema tilbage i november 16, og der fortalte jeg jo selvfølgelig, at jeg havde det her handicap, og jeg var i flexjob for det, og jeg var godt nok bare lige fyldt 31, men ved jeg var i job, så tog de mig faktisk med. Og der tog jeg faktisk lige pludselig nogle muligheder, fordi jeg vidste godt, at jeg ikke kunne tage en uddannelse på fuld tid. Fordi jeg var jo visiteret til flexjob på 20 timer om ugen fra jobcenteret, og så tænkte jeg, hvordan skal jeg så egentlig kunne tage en uddannelse på fuld tid, når jeg ikke engang kan klare et job på fuld tid? Og derfor så jeg jo lige pludselig nogle muligheder, når jeg kunne måske ikke få merit i nogle af tingene. Og det gik jeg jo så i gang med at undersøge. Men jeg vidste også godt, da jeg var i flexjob, og når jeg er i flexjob, der er der nogle regler på arbejdsmarkedsområdet. Så derfor så kontaktede jeg min fagforening HK, for at ligesom have dem med ind over banen. Og de har været rigtig, rigtig gode. Så prøvede vi først at sige, fik jeg lavet en reel kompetencevurdering, som man skal have lavet, når man er over 25. Der lå jeg ikke særlig godt på den, vil jeg sige. Han lå faktisk temmelig langt nede på en. Men så fik jeg at vide, at der var nu min mesterlæver. Der var min mulighed. Så kunne jeg tage den, og så kunne jeg tage hovedforløbet på fuld tid. Eller det kunne jeg, så kunne vi sætte hovedforløbet ned, fik jeg at vide. Det var meget, det var sært. Fra ZBC over på Sjælland. Og det tænker jeg fedt, man kan tage det meste af det i virksomheden. Fordi i forhold til, at jeg ikke er så stærk boglig, har været så stærk boglig altid, så tænkte jeg, at det er en fed løsning for mig. Men så desværre finder mig lidt så ud af, at deres på ZBC, der er det sådan, at de samlede alle deres nye mesterlærerelever nede i Vordingborg. Og det vil sige, og jeg bor i Kalundborg, så det vil sige, at jeg havde to og en halv times transport kun den ene vej, og så skulle jeg også op på tur igen. Så der har vejlederen simpelthen været rigtig bange for, at jeg faktisk ikke kunne tage, at det simpelthen ville gå ud over inden jeg angiver. Og så gode råd bliver, hvad gør vi så, når vi er uden for den store organisation, som ZBC er? Hun prøvede faktisk at ringe til Roskilde, og at snakke med Roskilde, og de havde ikke kunnet med efter hvert forløb. Så prøvede vi EUC Nordvestjylland op ved mig faktisk, vi havde det, men de kunne ikke lave særligt forløb for mig på det mesterlærerforløb.
fordi de kun havde det en gang om ugen, og de havde temmelig meget travlt, kunne forstå på de forhold til de opgaver, man skulle igennem os. Så det kunne vi så ikke, så var gode råd at dyre, fordi så var der jo kun grundforløb tilbage, og jeg skulle håndtere det ud af arbejdsmarkedssystemet for at faktisk bare komme tilbage igen senere. Men heldigvis så kommer vejlederen i tanke om, at de har det, der hedder en omvendt EUD. Så jeg faktisk kan tage og få alle pointene op, som jeg skal. Altså pointene i forhold til salgsassistent, det hedder 320, men jeg har altså 69 i praktisk erfaring. Og man kan sige, jo, altså jeg kunne godt have fået den praktiske erfaring måske over de 7,5 år på det tidspunkt, hvor jeg fik realkompetencevurderingen. Men man skal også huske på, at der er noget på det sociale, og nogle handicappede har hjælp efter de sociale kapitler, eller efter serviceloven. Og det kan godt gøre noget, især når man er så velfungerende som jeg er, men stadig har behov for noget hjælp. Og det er simpelthen faktisk ret vigtigt at sætte på mig i forhold til det sociale område. Så jeg er faktisk ikke til skylden på Kvickly, fordi de har faktisk gjort det rigtig, rigtig godt og faktisk passet på mig og sørget for ikke at komme så langt ned og gjort, at jeg har haft en stabil hverdag. Men der mangler jo så et eller andet der, når vi kommer. Godt nok skal vi så i gang med at finde ud af, hvordan det kan lade sig gøre nu, når jeg tager den omvendt. Og i forhold til med løn, hvad skal vi der, fordi jeg er jo flexjob og kan ikke tage en 37-timers elevstilling heller. Så der er jo selvfølgelig noget med noget kompensation, så der er jo noget i, at uddannelsessystemet skal gå ind og gøre noget, og måske også jobcenteret i beskæftigelsessystemet skal også gå ind og gøre noget. Faktisk to områder skal arbejde sammen, og det er jo så det, om de så kan det. Altså, fordi at jeg har oplevet nogle problematikker, men jeg har også oplevet nogle ihærdige personer, der rigtig gerne vil gøre det. Altså, som min varehuschef sagde til mig, da vi holdt et lille møde op, hvordan der var det, vi skulle gøre det. Hvor vi begynder, om vi nu skal indkalde det her til et møde for at finde ud af, hvordan der mødes med de forskellige parter. Jamen som hun sagde, det kan jo ikke være rigtigt, at jeg ikke kan få papir på de ting, jeg kan. Selvom jeg måske ikke kunne klare hele uddannelsen, fordi der er måske nogle elementer i uddannelsen, jeg ikke kan kunne grunde mit handicap. Så skulle jeg måske kalde det en deltidsassistent eller et eller andet, ikke? Altså, måske jeg tillader mig lige at afbryde dig 2 sekunder, for jeg tænker, nu skal vi lige høre dig, Torkel, måske. Det billede, du lytter til her, hvordan er det noget, du kan genkende andre steder hos dine medlemmer? Det går fint, tak. Okay, tæt personligt, ja. Ja, det kan man sige. Rigs historie er jo ikke enestående. Det handler jo om den her fleksibilitet, og det handler om den her mulighed for at tage uddannelsen i det tempo, som man har behov for. Og så selvfølgelig også, at man skal have de samme fag som alle de andre, men man skal måske bare have det på en anden måde. Og jo også i forhold til det her med praktikken. Så ja, det er noget, vi kan genkende til. Og Brits eksempel er jo i virkeligheden også et godt eksempel på, at der er arbejdsgiver, som gerne vil. Men der er jo et problem, når det så bliver arbejdsgiveren og Brits, som bliver dem, der skal koordinere det her. Så vi er også nødt til at finde ud af, hvordan sørger vi for, at der kommer noget viden ind om mennesker med handicap, både i forhold til arbejdsgiverne, men også i forhold til uddannelsesstederne. Vi ved, at uddannelsesstederne gerne vil uddanne mennesker med handicap. Det er sådan set, det tror jeg, der er en ret stor enighed om. Men vi mangler nogle rammer, der gør, at det kan lade sig gøre med. Nogle rammer, der kan lade sig gøre mere fleksibilitet i uddannelsen, han lyder det ikke som sød musik i dine ører? Jeg synes i hvert fald, at det Britt fortæller her, det viser en lang række problemer. Altså det viser et problem, der handler om, at uddannelserne er tilrettelagt som fuldtidsuddannelser, og rigtig mange med handicap har ikke mulighed for at tage det som en fuldtidsuddannelse. Så viser den også, at der er et samspilsproblem imellem den sociale sektor, beskæftigelsessektoren og uddannelsessektoren. Og der tror jeg desværre ikke, at fleksibilitet er nok. Der tror jeg simpelthen, at vi skal ned og bryde op i det der sektortænkning, vi har. Fordi det giver jo ingen mening, når man har brug for hjælp fra en sektor for at kunne lave noget i en anden sektor, at man så ikke kan få de der sektorer til at spille sammen.
Og så tænker jeg også, at der er behov for større viden i systemerne, og større også netop mulighed for at kunne tilrettelægge forløbene individuelt, når du har de, hvad skal man sige, de faglige styrker, der skal til for at gennemføre det individuelt. Det er der jo mange, der ikke har, men det har du tydeligvis, og derfor er det også et problem, at vi så ikke kan tilrettelægge det, sådan så du får mulighed for at tilrettelægge det individuelt. Nu kom du så aldrig i gang, men du er på vej, det er godt. Men de rigtige øretæver, dem vil du så møde på hovedforløbet, kan man sige. Fordi der viser det sig jo lige pludselig, at man måske nok kan få lov at tage det på nedsat tid, men du bliver trukket i løn. Og hvordan lever man så af det forløb, man er i gang med der? Kan kommunerne gå ind via serviceloven og kompensere? Kan man lave et, eller hvorfor gør man ikke, spørger jeg i virkeligheden. Hvorfor laver man ikke et revalideringsforløb for dig, og tilrettelægger det, individuelt i forhold til det, og så betaler hele gildet over de paragraffer i revalideringsaftalen? Altså, var det svar på det, du spurgte om? Det synes jeg, det var. Så tænker jeg, at vi lige sætter det videre til Jakob, fordi nu ved jeg godt, at det ikke lige er direkte gymnasierelateret, men man kunne alligevel spørge, om I også oplever nogle gange, at det med de rigide rammer eller manglende fleksibilitet, at det gør, at I mister nogen, som I ellers kunne holde fast på. Jeg tror måske nok, vi mister nogen, men jeg vil sige noget andet. Jeg vil faktisk sige, at det der jo er sådan kerne spørgsmål i det her spørgsmål, de delelementer, som enhver uddannelse består af, altså de er der, de har nogle faglige krav og nogle beskrivelser, og hvad gør man så for at stykke, kan man sige, en uddannelse sammen? Fordi det som vi oplever i gymnasieskolen, det er jo, at der er fag, der er defineret på bestemte måder, på bestemte niveauer, med bestemt indhold, som der er eksamener i, og som man på en måde man skal levere på. Og spørgsmålet er selvfølgelig, hvordan kan man så bygge systemer op, der med rimelighed, kan man sige, skaber en arbejdsplads, der passer til, hvad man nu har udfordringer. Og jeg tror, vi kommer til at tale om det senere igen, for det er jo en, som Hanne peger på, det er jo en vidensting. Det er jo et spørgsmål om, at vi der skal prøve at konstruere de tilbud, der skal være, at vi skal vide, hvad det er. Vi skal vide noget mere om, hvad det er, det egentlig skal, kan man sige. Hvad muligheden er for at vurdere ærligt, hvad kompetencerne er, hvad kapaciteten er hos den pågældende, som nogle gange gerne vil have en uddannelse. Altså, fordi det er jo et individuelt sag, den synes jeg måske nok, at altså jeg synes faktisk, at vi har et super godt forhold i virkeligheden, langt, langt de fleste steder til, kan man sige, de sagsbehandlere og de organisationer, som har viden med det her felt, og rigtig mange i systemet prøver alt, hvad vi kan for at prøve at få det til at gå op for den enkelte, når vi sidder med det. Men de brækker, det er bare fordi, vi ender med at have nogle brækker, som stadigvæk er der, og dem, som vi ikke bare kan lade om på, men som vi er nødt til at sige, hvordan skal vi sikre, at man får de kvaliteter, der skal til, for at få en hel uddannelse. Altså, så jeg tænker, at det er svært. Og så er det meget i den handel, det her, når vi snakker om kriterierne mod erhvervsagelser, hvor der er en løndel og en pengedel og noget, der er noget med, hvordan man, kan man sige, kan få tilpas nok tillid til de sagsmænd, der sidder, at de er i stand til at kunne bøje det ene eller andet mod at skabe nogle ordentlige vilkår. Der både, og det tror jeg, der gerne er problemet, der både er, kan man sige, er stærke nok i forhold til at skabe en økonomisk ramme, men som jo heller ikke forfordeler både på den gamle og nye betydning i ordet, altså som også bliver ensartet hen over landet. Altså, så her ligger der også et stort arbejde i forhold til kan man sige, det samarbejde, der måtte være, også på tværs af, kan man sige, kommuner. For noget af det, vi rammer ind i nu, især fordi, som du også selv pegede på, det der med altså, så er det Kalundborg, hvor det hen, så ligger tilbuddet der, fordi institutionerne, sådan kvæg, økonomisk udvikling er nødt til at sige, fordi der vi samler det tilbud, der vi samler de kapacitet, de lærerkræfter, der har den her viden, de er der, og derfor gør vi sådan her. Men så er man måske på tværs af både noget transport, der kan man vange på vedtæring samlet den anden kommune, man er inde i nu, skal man så flytte derned, bliver sådan lige pludselig i til en anden kommune, der skal tage sig af, der er altså andre vilkår. Så der er noget der også for i forhold til lovgivning, som du kan tage dig af nu, jo. Men, ja. Tusind tak. Det var runde 1 med Britt her. Skal vi give Britt en stor hånd? Så får vi Antoinette her. Ja, vil du bakke henover, så skal jeg den her bag.
Der er vi skal lige have en til at holde, hvis du bare holder, mens jeg er. Så nu bliver det en stærk strømstol, så må vi jo sige det. Og Antoinette, kan du ikke starte med lige kort og sige lidt, hvem du er, og så bagefter spørge lidt ind til, hvordan du har oplevet din ungdomsuddannelse? Ja, det var et spørgsmål, men ja. Jeg hedder Antoinette og er 30 år og har muskelsvind og har lige afsluttet en kandidat i pædagogisk sociologi på Aarhus Universitet. Og så bruger jeg en masse fritid i sammenslutning af unge med handicap og andet og prøver at lave noget handicappolitik. Det gør jeg også i muskelsvindfonden og forskellige andre steder, så prøver jeg at vise Aarhus Kommune, at man godt kan være frivillig andre steder end handicaporganisationer. Så jeg er også frivillig i Aarhus Festhus som den eneste med et handicap, i hvert fald et synligt handicap. Jeg ved ikke, om der er andre med handicap, som jeg så ikke kan se, men det er noget af det, jeg laver. Sådan, og du har været i gang med HF på et tidspunkt, og hvornår var det, og hvordan var det forløb? Jeg tog en HF tilbage i 2006, blev færdig i 2008 på Aarhus Akademi, og det første, der mødte mig på HF, var faktisk en rektor, der lagde fuldstændig kortene på bordet og sagde, jeg er virkelig ked af det, vi har ikke haft nogen med fysisk handicap her de sidste 7 år. Hvordan kan vi hjælpe dig bedst? Og det var egentlig bare en mega dejlig måde at blive mødt på. Fordi at han faktisk indrømmer, at vi ved ikke noget. Det er dig, der faktisk er ekspert i dit handicap og hvordan vi skal gøre det. Og han begyndte jo allerede med, skal vi have nogle døråbner? Skal toiletterne være større? Hvordan gør vi, når du skal være i et biologilokale og sådan noget? Sådan nogle ting, hvor jeg slet ikke egentlig har tænkt det igennem endnu. Men det var bare rigtig dejligt at blive mødt af det. Det var så af ulempen, var jo, at de ikke havde noget erfaring, og jeg også heller ikke havde. Så da vi f.eks. skulle på studietur, endte jeg med, at jeg ikke kunne komme med til halvdelen af tingene, fordi de havde lige glemt at undersøge, om man kunne komme hen. Så vi mødte rigtig mange museer, vi skulle have været inde på, hvor jeg så sad udenfor og ventede, mens de andre var på museum. Og så, det var sådan jævn pres. Og især fordi, at det der så gik af min sociale tid, at jeg skulle det 2-3 timer før op i de andre, når man har et fysisk krævende handicap og bor på et hotel i Bruxelles, som på ingen måde er handicapvenlig, selvom de sagde, det var det, så tager det noget tid. Og så føltes det bare så meget som spildtid, når man så sad og gloede uden for en lukket dør med en trappe til de her museer. Og jeg har faktisk fået brugt social tid og fået bygget mit netværk op med mine kammerater. Altså, så på den måde handler det for mig meget om, at man også tænker uddannelse generelt, og især ungdomsuddannelser, er noget af det også det netværk, man får, og det sociale, man deltager i. Og det har man i forvejen nogle gange lidt svært ved, når man har et fysisk handicap. Og det glemmer de tit, fordi det er også meget hurtigt kommer til at handle om det faglige. Og selvfølgelig har vi studietur også noget med faglighed, 100% at gøre, men i hvert fald 30% af turen handler også om at hygge sig og drikke øl og lave noget andet. Så kan vi måske sende mikrofonen videre til Jakob og spørge ham, er det viden, der mangler på i danske gymnasier eller HF eller noget, når man planlægger en studietur, hvor man ikke kan komme med til halvdelen af museerne, eller hvad er det, der gør, at en sådan situation kan forekomme? Altså man kan sige, i forhold til studierejsetagen, der kan der jo være mange elementer, som kan være svære, og der er stor forskel på, hvad, kan man sige, hvad der er for et handicap, vi snakker om, det er klart, og man kan... Altså jeg vil også tro, at de lærer har forsøgt at tænke og faktisk gjort en indsats for at prøve. Men der vil jo være kanter, så kan man sige, hvordan man løser det bedste. Det tror jeg, at man langt igen prøver at gøre, som det bedste kan. Man kan ikke, det kan jo være svært, og der kan det også godt være nogle gange, at... Altså, hvad vil din anbefaling være til en gymnasielærer, sådan, når man har en person med et handicap i en klasse? Hvordan ser du så, at man skal planlægge eksempelvis en studierejse? I bund og grund kunne jeg forestille mig, at man sørgede for, at der var et måske et så varieret program, at man kunne, kan man sige, kommunikere i forhold til det sociale. Så kunne det være, at man skulle dele sin klasse i to, sådan at man fik set det museum, som nogen synes, man skulle se, mens der særligt var et socialt element, og så kunne man gøre noget andet måske. Så ligesom se, hvordan man kunne få løst de ønsker, der var.
på en ordentlig måde, så de steder, hvor kan man sige, at du kunne komme med, der var så nogen, der tog med derhen, og det var også en del af et fagligt program, altså så man kommenterer så godt, man nu kan, altså, men det kan jo, altså, der vil jo nogle gange være kanter, altså, skal man med sit biologihold i gymnasiet til Island, fordi man synes, man skal ud og se det, så vil der være et andet, man kan sige, okay, skal man så have en anden studierejsemål af hensyn til kan man sige, et handicap, eller skal man ikke? Det er jo sådan, en ting, som jeg tror, man er færdig at snakke om. Altså. Og så tror jeg, når vi snakker om det, det der med at forstå, altså, det kan vi nærmest ikke få nok af, og jeg tror, der er vi selvfølgelig bag på det, som du har oplevet med vores økonomi, så det er jo den virkelighed, vi har, det er, at det kan godt være længe siden, kan man sige, undskyld, så vi har haft sådan en som dig, og det gør så, okay, hvad er det så nu, vi skal huske, de lærere, der måske havde oplevet det for 7 år siden, de er der måske ikke engang mere, det er ikke dem, der er i den klasse, så for at de kommer, altså, bliver trænet, vi tror, mange af os vil gøre det, at vi prøver, kan man sige, for at have møder nok derinde til, hvad er det, så prøver at tænke alle situationer igen, hvorfor gør vi den der med biologilokaler, hvad gør vi der, altså, men stadigvæk, så tror jeg, det er langt hen ad vejen, så er det selvfølgelig vide, det handler om, og det er, at man sikrer, at man får lavet et ordentligt forarbejde. Og jeg vil også lige sige, at noget af det, som er nogle gange er faktisk lidt en udfordring og en ulykke, det er, at der sådan er vandtætte skotter mellem, kan man sige, tilbud, den støtte, og hvad man har haft i grundskoleforløb. Nu er de fleste, kan man sige, som jeg kender til, de kommer ud af 9. og 10. klasse og skal i gymnasiet HF. Så hvad er det egentlig for et setup, der har været i grundskolen? Hvad er det for et setup, der har været, kan man sige, i barneårene, som vi skal tage over? Og så oplever vi desværre ofte, at vi har svært ved at få adgang. Vi har for det første svært ved at undgå, hvad er det faktisk, det handler om også, men så svært ved at få adgang til de vejledere, de støttefunktioner, der har været. Dem skal vi først have dykket op, og der kan vi godt nogle gange komme lidt for sent på dem, fordi vi så allerede kommet gang med skoleåret. Altså, så bedre vidensoverlevering fra grundskolen til ungdomsuddannelserne, det kan du i hvert fald ikke være uenig i, går jeg ud fra, men jeg tænker, at det også går ud fra, at du synes er musik i dine ører, det er, når Antoinette siger, at man i højere grad skal, den person, der har et handicap, skal være ekspert i det forløb, der er på enkelte uddannelsesinstitution. Er det noget, du gerne vil fremme med, hvordan man sikrer, at det er personen selv, der er eksperten i det forløb, der er? Tak. Der er jo flere ting i det, som Antoinette siger, og noget af det, som du siger, som er interessant, det er jo det her. Ja, selvfølgelig det her med, at man skal være en del af det sociale samvær. Det er faktisk 30 år siden, jeg blev student, og jeg var lige til studenterjubilæum her i lørdags, hjemme i Ringkøben. Og hvad det hedder, den eneste grund til, at jeg kom der, det var selvfølgelig, fordi jeg havde haft et godt socialt samvær med alle de mennesker, der var ved den friske lejlighed. Da vi gik i gymnasiet, var det ikke så stort gymnasiet, men det gik for nok. Men dengang, der havde jeg også et synshandicap, og man må sige, det er bare så enormt vigtigt, at man kommer ind sammen med de andre. Og derfor så er det selvfølgelig også vigtigt, at sådan en studietur virker, men også at hele setupet i det hele taget virker. Derfor er man også nødt til at finde ud af, når man lærer socialt accepteret. For der er også nogen, som ikke vil være så sociale, men gerne vil være med. Så man er nødt til at finde ud af, hvad det er for nogle behov, der er. Og der kan man jo for eksempel se til Høje Tostrup Gymnasium, som jeg besøgte sammen med Sofie Carsten Nielsen her i begyndelsen af valgkampen, var det jo, hvor vi kunne se, jamen her har man et gymnasium, som tager hensyn til mennesker med autisme, og man har det også med, de er også med til festerne, de må gerne komme med til festerne, selvfølgelig må de det, de jo skal være inkluderet, så derfor så er de, har de nogle muligheder for at trække sig tilbage, når de nu ikke vil være en del af festen. Så det er også et spørgsmål om, at man tænker over det, og det er det viden, og det er noget med at gøre, at selvfølgelig er Antoinette ekspert i sit liv, og derfor kan hun sige noget, men når man er 16 eller 17 eller 18 år, så kan det godt være, at man ikke er så stor en ekspert, så man har brug for, at nogle andre også kommer. Og der tænker jeg for det første, at det er trods, at man ikke kan bruge den viden, der findes f.eks. i socialområdet. For eksempel i Viso, som er en specialrådgivningsorganisation, de burde jo kunne hjælpe. Men det må de ikke, fordi de må ikke hjælpe gymnasier og erhvervsuddannelser, fordi det er ikke inden for socialsektoren. Sådan er det jo åndssvagt. Det er jo decideret dumt. Så derfor så er der behov for, at man gør noget ved sådan nogle ting.
også, altså, at man kan få den viden. Og så ved vi jo, vi ved fra undersøgelser, som vi har stået for, at gymnasielærerne meget gerne vil vide noget. Så vi skal selvfølgelig også som handicaporganisationer være klar til at hjælpe både vores medlemmer, men også gymnasierne og erhvervsskolerne med, nu er det, hvad kan vi gøre. Så ja, det er sød musik. Jeg ved ikke helt, hvad det er for en tone, vi spiller lige nu. Men, men det er sød musik, fordi det er det, vi skal frem. Og jeg tror, vi kan gøre det sammen. Men jeg tror også, at der skal gøre noget til rammerne. Og det er lige det sidste, jeg vil sige. Jeg tror ikke, det er så svært at få medvind på den her i det radikale tils. Men der er jo også behov for, at man ser lidt på økonomien på de her erhvervsuddannelser og på gymnasier. Det hjælper jo ikke noget, at man sparer 2% hver år på de uddannelser, så tror man, at man kan få det samme ud af det. Og så tror man, at man kan lave individuelle hensyn til mennesker med handicap. Det kan man jo ikke. Så man er nødt til også at give de skoler nogle muligheder, nogle økonomiske muligheder for at løse den her. Tak, og så skal vi selvfølgelig lige høre dig, Hanne Balk, tanker, internets historie gør på dig. Er der noget, der kunne være bedre, eller hvad synes du er gået godt, eller hvordan? Jamen, jeg synes, det er helt afgørende, det du siger med, at man har brug for både at være en del af det faglige og en del af det sociale. Og det er en uddannelsesinstitutions forpligtelse at sørge for, at man kan være en del af begge dele. Når man er optaget som elev på sidst studerende, jamen så er man optaget i den fulde pakke, kan man sige. Og så skal det stå til rådighed. Så derfor vil jeg jo sådan set altså også aflyse den der Islandstur, hvis ikke det var muligt at få alle eleverne, alle kursisterne med til Island, fordi der må bestemt være mulighed for at lave et andet fagligt relevant arrangement et sted, hvor man kan få alle med. Så tænker jeg også, at ja, Antoinette, du kan være ekspert i dit eget liv, men det kan du jo kun være på de ting, du har en erfaring med. Og der vil jo være en lang række ting omkring studieture, som du ikke aner en gisse om, fordi du ikke har været i den situation før. Og der kunne jeg godt tænke mig, at vi kunne trække på noget viden. Altså nu siger du, at den er til stede Torge Deviso, som vi ikke kunne trække på, men så at vi kunne trække på viden fra handicaporganisationernes side, fordi skoler, som kun har en enkelt elev hver femte år med et bestemt handicap, kan godt have meget, meget svært ved andet end at sige, godt, vi laver en gældkonkurrence, hvilke problemer kan der måtte være i det her? Og det bliver det ikke særlig kvalificeret af. Og så har du fuldstændig ret, Torge, lige, at det, der er på spil i øjeblikket, når man sparer så meget på økonomien, det er, at man sparer på alle særtilbudene, alle specialtilbudene, alle de individualiserede lønsvinger og alle særhensynene. Og det går altså i udpræget grad ud over dem, som har de særlige behov, og dermed ud over handicapbehovet. Tak for det. Og så er der plads til, hvis der lige er en enkelt blandt publikum, der har en kommentar. Det er der heroppe for, var det fantastisk. Jeg kommer til hans kammer og henter højtænkerne. Ja. Det her handler jo ligesom om, at det skal være rumlige uddannelsesmarked for handicappede. Og Jens, du er jo fysisk handicappet, men din hjerne fungerer jo umiddelbart optimalt. Og mange har mulighed for at tage en uddannelse, lige vil man måske have plan, men har mulighed for nogle ekstra hensyn, der skal tages. Og det er ligesom det, du også har, Antoinette. Men her tænker jeg lidt på de mennesker, som har et kognitivt handicap. Vi vil jo også gerne tage en uddannelse, men vi kan måske ikke tage alt det faglige uddannelse, men vi kan tage det praktiske. Så derfor synes jeg også, det er vigtigt, at vi husker at tænke de kognitive handicap ind i uddannelsessystemet, ligesom vi tænker de fysiske ind og de blinde ind, men at de kognitive handicap også får en del af det her uddannelsesmarked, fordi det vil vi faktisk rigtig gerne. Tak for det. God input. Så er der lige en mere her, inden vi slutter runden af. Værsgo. Ja. DH har lige udgivet et fantastisk hæfte omkring handicappet og job. Hvor de forskellige patientforeninger har lavet deres eget indlæg, hvor de har beskrevet, hvad det betyder for den gruppe at komme ud på arbejdsmarkedet. Kunne det ikke være en opgave måske at få de samme organisationer til at lave noget omkring at få uddannelse på dagsordenen? Og så vil jeg godt lige sige med hensyn til brev omkring revalidering. Nu er du, Christian, kommet ind i Folketinget, så jeg synes, du skal snakke med den kommende beskæftigelsesminister lidt om, at revalidering, som jo er blevet en øvelse i alle kommuner, at man næsten ikke skal kunne se det, at det igen kommer på dagsordenen, for det er en af de rigtige veje at gå. Alt ryger over rehabilitering, og det duer ikke længere. Tak, og skulle vi lige give Antoinette en stor hånd for...
Så får vi Sofie herop, og så vil jeg også spørge dig, Sofie, hvem er du? Det skal synes jeg fælde lige kort skal vide, og så bagefter taler vi om, hvordan dit forløb har været i ungdomsuddannelsen. Ja, jeg hedder Sofie, og jeg er 23 år, og jeg har taget en STX på et musikgymnasium, Sankt Annæ Gymnasium. Og så er jeg i dag uddannet socialrådgiver her i januar og skal læse videre her efter sommerferien. Mit STX-forløb, det var ret komplekst og ret turbulent, fordi nu sad jeg faktisk med en SPS-vejleder, som havde haft to blinde før mig. Og det skulle umiddelbart være en god ting, men problemet er lidt, han havde så travlt med, hvad han synes, jeg skulle og ikke skulle. Så vi kom til møde der, mig og mine forældre, og jeg var de der 16 år og ung og anede ingenting om gymnasiet. Altså. Og så siger han til mig, jamen du skal lige vide, jeg bestiller dine bøger hjem, for det må man jo ikke selv, og du skriver bare til mig. Og så skal du lige være opmærksom på, at du skal have en ledsager med, når du skal til fest. Det blev jeg sådan lidt syv over og tænkte, hvorfor skal jeg det? Fordi, jeg er blind, jeg er en sangsko, og jeg regner da med at få nogle gode venner, jeg bare kan flyttes med. Og det prøvede jeg så at argumentere for, men sådan var det bare. Han sagde, sådan er det, fordi det er det, vi har arbejdet med hele tiden. Det har fungeret, og der er det bare, jeg tænker, at ja, det kan godt være, det har det. Det er jeg ikke i tvivl om, men jeg er jo et individuelt og selvstændigt menneske. Så I kan da ikke bare gå ud fra, at jeg har brug for de samme ting, som de har. Og fred være med, at de har det. Så jeg vil sige, at det her med SPS-systemet, det er faktisk rigtig godt. Og det er det jo fordi, at alle de her tiltag er her. Vi skal bare bruge dem rigtigt. Fordi det, der så også sker, det er, at det ender med, fordi min SPS-vejleder åbenbart ikke havde så Sørens styr på tingene, som han sagde, han havde. Det endte jo med, at jeg havde ikke holdt nu fast 70% af mine bøger gennem min studietid. Og det var altså gennem hele gymnasiet. Og det gør altså noget ved en, specielt når man er teenager og en lille smule ungdomssløv. Man bliver rigtig sløv og rigtig ugidelig. Man kæmper rigtig hårdt det første år, men sander, at fordi man ikke har sin fysikting, man fik 12 i folkeskolen, og nu fik man så en løbsug i gymnasiet, fordi man ikke havde sin ting. Det er ikke særlig motiverende for at fortsætte med at studere. Jeg tror, det eneste, der fik mig til at fortsætte med at studere, det var, at jeg havde en super god klasse, og jeg havde det super godt socialt, og jeg havde i øvrigt ikke ledsager med til fester, fordi det var altså noget, jeg selv bestemt. på den måde kan man sige, at socialt havde jeg det rigtig fint, men fagligt var det noget juks, og faktisk er det et held, at jeg blev student, fordi jeg begyndte at være så ugidelig omkring det her, at i hele 3. G, der begyndte jeg at pjekke og kunne slet ikke administrere det her med at tage en uddannelse. Og jeg tænkte, passe, er det mig, der er noget galt med, eller hvad? Og det var det jo ikke, fordi på min videregående uddannelse, hvor jeg selv skulle bestille med studiematerialer, der var det sjovt nok ikke noget problem. Og jeg fandt ligesom ud af, at jeg skulle godt alligevel igen, selvom der er en masse ting, jeg skulle indhente fra gymnasiet, fordi jeg ikke havde fået den undervisning med. Men en lille sidste ting, jeg gerne vil slå fast, det er det her med studieture. Fordi vi var også på studietur, og det var rigtig fedt. Jeg kan jo godt komme et andet sted, og selvfølgelig var vi på Louvre og alle mulige museer, jeg ikke kan se. Men vi gjorde det lidt til en sport, det her med, at så kan mine klassekammerater øve sig i at beskrive de her billeder og de her arkitektur. Der hvor problemet var, det var, at skolen havde besluttet, du skal have en ledsager med, og det skal være en, du ikke kender. Fordi jeg kendte jo ikke lige nogen, som kunne tage den, fordi alle mine venner, de gik jo sjov, når vi skole og så videre. Så jeg fik en ledsager med, som jeg slet ikke kendte. Og hun var da rigtig sød. Og fungerede egentlig fint med min klasse, men min klasse og jeg, vi kunne slet ikke finde ud af at arbejde sammen omkring det her med. Pludselig så går Sofie med en i armen, som ja, overhovedet ikke var en del af det her fællesskab. Og det gjorde, at de pludselig tog afstand til mig. Det har de aldrig gjort før, fordi det var jo så meningen, at Sofie skal gå med den her ledsager hele tiden. Og det var jo slet ikke det, der var ideen med det. Så jeg er sikker på, at det fungerer rigtig godt for nogen synshandikappede. Jeg synes bestemt ikke, det er et tiltag, man skal fjerne. Jeg synes bare, at en rigtig god pointe er, hvis man skal sige fast, at det er fimer vigtigt, at man lige sætter sig ned sammen med den enkelte med handicap og siger, hvad er det, du gerne vil have? Det der med at være ekspert på eget liv, det kunne være rigtig lækkert. Og nej, det er man ikke altid, når man er 16. Men så kan man komme med nogle forslag og sige,
vi foreslår, at vi tager en ledsager. Hvad synes du om det? Og i så fald, hvorfor synes du ikke så godt om det? Tak for det. Jeg tænkte, at der lige var til at få et opfølgende spørgsmål, Sofie, fordi du sagde, at det med det sociale, det gik rigtig godt. Har du et bud på, hvordan er man lykkes sådan særligt med det? Det er rigtig hårdt arbejde, det kan jeg så godt sige. Det er noget med at være på fra dag 1, og det er noget med, at man virkelig skal være smilende, være åben, sige, jeg hedder Sofie, og jeg kan ikke se, og spørg mig bare. Og så har jeg fundet ud af, sådan rent personligt, at det hjælper faktisk det der med, fordi jeg var utrolig selvstændig egentlig, og kunne egentlig finde rundt på gymnasiet, inden jeg startede der, og det skulle man jo tænke, det er en god ting. Det er det også. Men en god ting kunne også være at sige, kunne jeg ikke lige få en arm over til fysik eller til det næste lokale. Det gør nemlig, at man står på siden af folk og ved, hvad man går på siden af, og så kan man snakke med dem om det, om ikke andet. Snakke om, ja, det er lidt svært, kan man så sige, når det er nyt eller et eller andet. Og så har man en samtale om det, og så skulle den jo meget gerne ligesom naturligt blive lidt over på noget andet end det her med, at det er lidt spændende, at jeg har et handicap. Men på Sankt Anna, som jeg gik på, var det jo rigtig nemt, for der var det første spørgsmål altid, hvad spiller du? Instrument. Og det var rigtig nemt. Og det var også bare altså, en ting, man kunne tale om. Altså, jeg kunne sige, jeg spiller trompet, og så var folk, gud, hvordan gør du det? Og så kunne jeg forklare, hvordan gør jeg det? Og så kunne vi tale om det, i stedet for at tale om, at jeg ikke kunne se, så kunne vi tale om, at jeg spillede trompet og synes, at det var fedt. Og det var der jo masser af andre, der også synes, det var. Og så på den måde kunne man ligesom være fælles om noget, der ikke havde noget med mindre at gøre. Så okay, er det noget, I kan genkende i DH, at unge med handicap sådan skal kæmpe lidt ekstra for at blive en del af det sociale på eksempelvis en uddannelsesinstitution? Det hører vi om. Jeg vil lige se for, at det er det, Sofie siger. En af de egenskaber, det kræver, hvis man vil have et godt socialt samvær, i hvert fald som del, det er også en utrolig god lever. En leverfunktion, der fungerer i hele gymnasietiden, er også en fordel. Ja, vi ved godt, vi hører lidt om de her problemer. Og det, som vi jo egentlig gerne vil opholde til, og som vi egentlig også tror, der er vilje til, jamen det er, at man som Sofie er inde på, ser på det i individet. Det er jo ikke sådan, at one size fits all med mennesker med handicap. Jeg var inde på det her med autister på gymnasiet og i Førstrup. Der er også fleksibilitet i forhold til længden af uddannelse. Der er også det her med at indrette sit sociale liv. Hvordan man er som menneske, er jo forskelligt. Og sådan er det også for mennesker med handicap. Selvfølgelig er det det. Og det vil vi selvfølgelig alle sammen sige, ja, selvfølgelig er det. Men vi har bare en tendens til, når vi så kommer til at løse nogle af de her problemer, når vi kommer til det helt praktiske, så falder vi tilbage på, hvad vi plejer at gøre. Og der må man sige, jamen, Sofie har måttet kæmpe med det at være et selvstændigt menneske, fordi jeg har været nogle venner før inden. Hvis der kommer nogen lige efter Antoniette, eller i forhold til Britt, jamen, så vil man også sige, vi plejer at gøre sådan her, det fungerer egentlig fint, i hvert fald for dem. Men man er nødt til at se ind i det. Og det er også der, hvor den her viden, som vi hele tiden vender tilbage til, jo kommer ind i billedet. Gymnasieelever og gymnasielærer og erhvervsuddannelseslærer, de skal jo... Vi er jo så forskellige, så vi skal have den forskellige viden hele tiden. Og så er det jo rigtigt, som både Jakob og han har været inde på. Vi er ikke så mange, i hvert fald ikke som er synlige, at man kan have den viden hele tiden. Så vil jeg også godt sige, i forhold til det her med kognitiv handicap, jeg er fuldstændig enig i, og noget af det, som jeg jo håber på, der sker nu, det er, at med FGU og med de flere muligheder, der giver, så kan vi få endnu flere mennesker med handicap, også mennesker med kognitiv handicap, i uddannelsessystemet, fordi selvfølgelig vil unge med kognitiv handicap jo bidrage lige så meget, som vi andre gerne vil, og andre typer handicap gerne vil. Så altså, det håber jeg virkelig, at noget af det, der kan være med til at gøre det, så skal vi bare have noget mere fleksibilitet og nogle bedre rammer for, hvordan vi kan gennemføre det. Bare, det er det, ved jeg godt. Sofie efterlyser blandt andet at kunne få et lidt større faglig udbytte af hendes tid i ungdomsuddannelsen. Hvordan kunne det være sket, tænker du? Eller hvis du har andre refleksioner i forhold til historien her? Jeg tror, man skal konstatere, at du har haft en ualmindelig dårlig SPS-vejleder, hvis det er sådan, at han har lovet at skaffe dig materialerne og så ikke har gjort det. Og det er fuldstændig uacceptabelt, så noget må ikke ske. Punktum.
Og jeg håber, at du har gjort opmærksom på det på skolen, så det ikke gentager sig i forhold til andre. Fordi det er jo fuldstændig vanvittige vilkår og byder. Ja, det tror jeg, hvad jeg vil synes til den dag. Og du har været tilføjet, Jacob, kan jeg se det? Ja, meget, det er klart, at det lyder som tåbelighed, at man ikke, materiale kan jo fremskaffes, og der kan være, det bliver tåbelighed. Jeg vil sige en anden ting, det vi jo ofte sidder med, igen fordi i en gymnasie HF, alt andet lige, så er det, kan man sige, unge mennesker, der forlader grundskole, der er 18, 19, 17, 18, 19 år, og i det rum, der er der også, at det har været en stor styrke, der det lykkedes os for alle at få også forældrene ind over. Altså for at lave det samarbejde, hvor vi kan finde ud af, hvad er det faktisk igen tilbage, og hvad er det for nogle særlige støttefunktioner, der har været der, og der har fungeret, altså hvor man kan lære det. Fordi hvis man har gået igennem en grundskole, man har haft, kan man sige, 9 eller 10 års erfaring med noget, der har fungeret, så tror der pågår, at vi skulle, kan man sige, skulle læne os op af det. Altså, så igen, det der med overlevering, og der er nogle gange, der er nogle skotter. Der er også nogle gange, det vil jeg sige til jer, der er også nogle gange, at man måske, og det er jo ikke mærkeligt, men især, det er meget, nu er det sådan et meget tydeligt handicap, vi snakker om her, men især kan man sige, måske også nogle af de kognitive handicap, som er mindre sygelige, hvor man har klaret sig med nogle andre strategier i grundskolen, som handicap, altså der kommer ned igennem, og så rammer man noget, hvor vi skal kunne finde på noget andet, og hvor man nogle gange, og det er noget, man nogle gange prøver faktisk at skjule lidt, hvad for en udfordring man har. Og det må man sige, det er bare det dummeste, man kan gøre. Altså, fordi jo mere vi ved, jo mere kan vi handle, jo mere kan vi arbejde med det. Så det er også noget med at få det frem i lyset. Det vil sige til det der med i forhold til det sociale. Altså, når vi lykkes med at få et ung menneske til også at stille lidt spring i klassen og sige og snakke om, at okay, det er mine udfordringer. Altså, bum, det er sådan, det er. Så det vil jeg gerne have hjælp til. Så lykkes vi med at komme i gang med det og få det startet tidligt, hvad vi jo så prøver med at få på samme nogle grupper for eleven til at snakke, så jo lykkes vi med det, så er der rigtig meget vundet jo. Altså, fordi så kan man sige, at har man tryghed i den der sociale base, så kan man også slås med nogle af de faglige ting på en helt anden måde end ellers. Og så har Torkild lige en tilføjelse. Det er bare at sige til noget af det, du siger, og også nu siger Jacob, at noget af det, som man jo har god erfaring med, det er for eksempel på Fredericia Gymnasium, hvor man har tilknyttet en person med en socialpædagogisk uddannelse, som er med til at løfte og hjælpe de elever, som er på det gymnasium, og også nogle af de omlæggende gymnasier, som har for eksempel psykiske problemer, eller har nogle andre skjulte problemer, så de kan komme bedre igennem deres gymnasietid. Så på den måde, så er der også nogle andre tiltag, man kan tage, men det ender jo igen spørgsmålet tilbage til økonomi. Så længe en gymnasie har penge til at betale for det, så kan det altså gøre, men ellers så kan det. Så vil jeg bare sige, der er altså også noget her, det er nok en helt anden diskussion, men jeg nu alligevel sige det fast. Det handler jo om, at det er også et spørgsmål om, hvad er det for et produkt, man får i ungdomsuddannelsen. Det handler også om inklusion i folkeskolen eller i grundskolen. Hvordan lykkes den? Lykkes den ikke? Får de ikke en ordentlig eksamen? Får de ikke en ordentlig inklusion? Får de ikke en ordentlig måde at se på sig selv på som børn og unge med handicap? Jamen så kan det også godt meget lidt gå galt i ungdomsuddannelsen, så kan det være svært at fortælle, at man har et handicap. Så derfor så er den her sammenhæng også, har også meget at gøre med, hvad man har oplevet i grundskolen af inklusion. Har man haft skoleværing, fordi man har været træt af at gå i skole, fordi man har en autisme, som gør, at man ikke synes, det er sjovt, så kan det også følge med over i ungdomsuddannelsen. Har man andre handicap, som gør en eller anden, så følger det med. Så derfor har inklusionen i grundskolen også noget med det produkt at gøre, som man har i ungdomsuddannelsen. Og det er så vigtigt, at vi får også styr på dels grundskolens inklusion, men også overgangen til ungdomsuddannelsen. Tak for det. Så tror jeg, der var en enkelt markering op her foran her. Så giver vi lige mulighed for det. Yes. Tak for det. Jeg vil bare lige høre, om I kan prøve at forholde jer lidt mere til den her problemstilling, der bliver nævnt med SPS-vejlederen. Fordi det, jeg vil bare sige, at det er det var også bare en dårlig SPS-vejleder. For det sker hele tiden. Det sker så tit. Altså, der har været så mange historier om
folk, som har haft dårlige SPS-fejligheder. Så det her vil bare sige, at det har bare været en enkelt dårlig SPS-fejligheder, og det var bare uheldigt. Det er sgu ikke rigtig et svar, der er godt nok for mig at se. Men vi kan prøve at komme lidt nærmere, hvad vi gør ved det. Er der en enkelt princip, jeg handler måske gerne at svare på? Din pointe var ikke, at... Kort er bare for både dig og Jacob, og så runder vi den af. Jeg tror ikke, man skal sige, at det er måske en enkelt. Jeg siger, at det er skandaløst, at det er sådan. Og derfor er vi også nødt til at stille nogle meget, meget præcise krav til, hvad er det, SPS-vejlederne skal kunne levere. Og så må man, hvis det er sådan, at det er et problem, at sikre en ordentlig standard, jamen så må vi ud i certificering af det, så må vi ud i uddannelsesforløb, fordi det er SU-styrelsen, som har ansvaret for, hvad det er for et niveau, der præsteres på i forhold til SPS-vejledningen, og ellers så må de jo inddrage tilladelse. Og vi kan selvfølgelig tage debatten iblandt os i forhold til, hvordan den uddannelse er, altså i forhold til de vejledere, som vi ansætter, eller som vi har. Og så til det der kan man så sige, at vejledning, den tid, der skal være, de mennesker, der skal tage sig af det, altså det er også til, det koster også penge, så det handler selvfølgelig lidt om det. Men jeg vil sige, det er også været svært, fordi vi ikke kan fortsætte det der er i folkeskolen. Vi skal rent faktisk starte forfra, så når vi skal hente penge hjem fra SPS-systemet, så starter vi selv forfra med ansøgningerne. Og der er noget der, som er galt, altså den viden, der er, det er helt matrik, der er, så kan vi bare fortsætte i samme, kan sige, at overtage den visitering, der har været tidligere. Det er det, der er et stort problem. Men den anden med kvaliteten, jeg håber, at vi kan råbe op om det og sådan noget, fordi det er selvfølgelig ikke i orden. Altså, der er også noget der, som kan sige, kvaliteten skal vi selvfølgelig stå indenfor på en bedre måde, hvis det er mange historier på det, så er vi jo. Det er du. Må jeg ikke komme en hurtig kommentar? Du har 20 sekunder, 30 sekunder, Sofie, så vi skal blive til at runde hele dagen. Meget hurtigt. Jeg tror, det er enormt svært, når man står som 16-årig og skal i gymnasiet med en SPS-fejleder. Man vil, jeg vil i hvert fald rigtig, rigtig gerne bare passe ind og gemme mig og være usynlig og være ligesom alle andre. Og det gør det rigtig svært at råbe op om de ting. I dag havde jeg jo banket i bordet og råbt og skrejet, hvilket jeg også gør. Og som regel også får mine ønsker igennem på en ordentlig og super måde. Men det kan man ikke altid, når man er 16. Og jeg ved ikke, altså selvfølgelig har man lidt ansvar, men det er nødt til at på en eller anden måde blive klædt på til, det er okay. Hvis der er noget, du ikke synes fungerer, så sig det. Selvfølgelig sagde jeg det også, det var ikke fordi, jeg ikke sagde det. Men pointen er bare, det er en rigtig svær balancegang, når man bare gerne vil være ligesom alle andre. Være ligesom alle andre, det synes jeg var en fremragende udgangsreplik for det her, for det er jo netop derfor, at der er et brændende ønske både fra Radikale Venstre og Danske Handicaporganisationer om, at vi skal satse med satse på uddannelse til alle, for det er det, der gør, at man kan rykke sig uanset hvilken baggrund og hvilke forudsætninger man har, så man kan være ligesom alle andre. Derfor vil jeg sige tusind tak for de gode løsningsorienterede tilgang, der har været fra panelet, de rigtig gode cases og modige personer, vi har haft fremme til at fortælle det. Tusind tak også til dem fra publikum, der har givet deres tip og nys med til debatten her. Skal vi ikke give vores case-personer en meget, meget stor hånd og skal vi sige tak for debatten.